Tørnes over på medingen. Sofie Tørnes, hun er 13 år gammel, har fået en masse placeringer frem til nu, her under denne weekend. Hun har også fået 6. plads til Danmarksmesterskabet, placeringer til landstævner og internationalt, blandt andet den 1. plads i Suso ved Baltic Cup og 1. plads ved CSI Håndestævner og også Baltic Cup. Så hendes undertøj her, til trods, så har hun allerede mange placeringer. Sofie Tørnes her. Det er også ikke, men ja, det er det. I nogle gode runde denne weekend er Sofie Tørnes i Akondella 25-1-5. Hun er den 3. bedste lige nu i bronzefinalen. Laura Torup.